Okay, folkens, god morgen. Så er I jo tilbage igen. I kunne godt huske det. Det er så den sidste helt almindelige gang i matematik 1. Så alting har jo en ende. Er det ikke mærkeligt? Næste gang, hvor jeg optræder, eller hvor der sker sådan noget her, det er jo på tirsdag, hvor der er fredagsskema. Så det er en kort gang. På fredag har I jo, temaøvelse, ikke også? Og så er det faktisk slut jo. Der er også en eller anden eksamen på et eller andet tidspunkt. Jo. Hvis jeg skal sige to ord om eksamen, så er det, at den eneste måde at forberede sig ordentligt på den der eksamen på, det er at regne de gamle eksamensopgaver. Altså, regne dem igen og igen, ikke også? Der ligger løsningsforslag til. Og hvis I er super smarte, ikke også, så sørger I jo for at have sådan nogle Maples-skabeloner, fordi I kan jo se, hvad det er, man bliver sat til at regne ud, ikke også? Og hvis I har forberedt jeres Maple-ark, så I kan knalde de der ting ind, ikke? Så er der rigtig mange ting, som man ikke behøver sidde og gøre på stedet, ikke også? Jeg er sikker på, at det nok skal gå. Så I skal bare tage det stille og roligt. Okay, det der kommer til at foregå i dag, det bliver sådan en lidt kort gang, og det med vilje, fordi det eneste nye, I skal se, det er noget, der hedder Stokes sætning, som er den sidste af de her integralsætninger, vi har, og den minder i virkeligheden meget om Gauss' sætning. Gauss' sætning er en sådan samme type sætning som Stokes sætning. Og jeg laver et eksempel, så jeg viser, hvad man kan bruge den til. Men ellers så vil jeg bare lave en oversigt over de sidste integralbegreber, vi har været igennem. Tangentielle kurveintegraler, fluxintegraler, volumenintegraler, hvad det er, vi har gang i. Ikke også? Så det bliver sådan en oversigtsgang. Og så kommer Stokes sætning til sidst, og så et eksempel med Stokes sætning. Og det er så det. Der ligger til i dag et Maple-ark, som I selvfølgelig skal som det allerførste gå op og kaste jer over. Ikke også? Der er nogle rigtig gode eksempler. Ikke også? Også på anvendelser af Stokes sætning. Jeg er nødt til at tage et eksempel, som hvad skal man sige, jeg kan regne ud i rimelig nemt. Ikke også? Det behøver man jo ikke, når man har Maple. Så hvorfor står jeg og snakker? Hvorfor går jeg ikke bare i gang? Så, folkens. Så programmet. Det er simpelthen bare repetition. Repetition af de forskellige integraler. Og vektorfelter. Og så kommer Stokes sætning. Og det er sådan set det. Og så skal I huske, at I skal simpelthen op og kigge på Mabel. Okay, det første integral, vi skal kigge på, det er det, der hedder det tangentielle kurveintegral. Og hvad var det nu, det var for noget? Og ja, okay. Lad os lige se en gang. For det første, når man skal lave et tangentielt kurveintegral, så er det en meget god idé at have en kurve. Så hvis det her, det er vores x, y, z-akse, så har jeg altså her i rummet en eller anden kurve, som kunne se sådan her ud. Og den der kurve forudsætter, at vi er parametriseret med en eller anden parametrisering, som vi kalder R. Og hvad er det nu, det betyder? Nå jo, det betyder bare, at herover har jeg et interval fra A til B. Og så vores parametrisering R. Hvad er det, den gør?
Jo, den sender det her. Ja, måske skulle jeg bare gøre sådan her. Så R sender vores interval fra A til B over i R3. Og parametriseringen af vores, hvad hedder det, kurve der. Vi plejer at skrive sådan her, R af U. Hvad er så det? Jamen det er så R1 af U, R2 af U, R3 af U. Så det her, det er X, Y og Z parametriseringen. Hvad har man så også? Nå jo, der er nok noget med et vektorfelt, så vi har sikkert også et vektorfelt. Og vektorfeltet, det kunne ligge her, for eksempel, og alle mulige steder. For eksempel også på kurven, der kunne det se sådan her ud. Der har vi så vores vektorfelt. Og hvad er det så, vi har? Jamen, så har vi også en tangentvektor til kurven, som vi plejer at kalde E, en enhedstangentvektor. Godt. Vektorfeltet. Hvordan er det, vi skriver det? Nå jo, vores vektorfelt, det afhænger så af x, y, z. Og eftersom det, der kommer ud af det, det er en eller anden vektor i R3, så har vi altså V1 som en funktion af tre variable. Og vi har V2 af tre variable, og V3. Sådan. Så det der, det er vores vektorfelt. Så man kan også sige, at et vektorfelt, det tager R3 ind i R3. Okay. Hvad er det så, vi vil lave? Jamen, så vil vi lave det tangentielle kurveintegral. Det vil sige, vi skriver det sådan her, at vektorfeltet langs den parametriserede kurve KR. Og hvad er det, man gør? Jo, man projicerer i virkeligheden vektorfeltet ind på tangentvektoren, og så summer man det op fra den ene ende til den anden. Og hvis jeg lige skriver op i første omgang, så skriver vi det jo oftest sådan her. Og så skriver jeg vektorfeltet prikket med den der vektor E, og så skriver vi det my. Det er bare symbolet, vi bruger for det her. Og der, hvor vi starter, det er jo R af A. Det er der, vi starter. Så R af A, den ligger der. Der, hvor vi slutter, det er det punkt der. Det er taget i endepunktet, og det ligger så der. Okay, og det lægger sig op til, hvordan man så skal beregne det her. Fordi den måde, vi beregner det på, jamen, så integrerer vi bare fra A til B. Og så tager vi vektorfeltets værdi på vores parametrisering. Og så prikker vi det med hastighedsvektoren af mærke U. Og så DU. Det er den måde, vi regner det ud på. Og hvad skal man sige, for at komme dertil, der har man lige haft indført Jacobi-funktionen og sådan noget. Og så slutter man med det her. Så det er den måde, man regner det ud på. Så var der sådan et specielt tilfælde, eller ja, det er jo faktisk ikke så specielt, men altså, hvis nu det er sådan, at man starter samme sted, som man slutter, det vil altså sige, hvis de to punkter der er sammenfaldende, så er kurven jo lukket eller sammenhængende. Så er KR en lukket kurve, siger vi. Og så kalder man det her noget andet. Så kaldes det tangentielle kurveintegral af vores vektorfelt langs den der KR. Det kalder man for cirkulationen.
cirkulationen af vektorfeltet langs kurven. Og nogle gange, for at markere, at det er en lukket kurve, så sætter man sådan en ring. Nogle gange sætter man den her. Så markerer man, at det er en lukket kurve. Og så kalder man det, i stedet for at kalde det tangentielle, altså i stedet for at skrive tank, så kalder man det for cirk af vores vektorfelt, og så langs denne her kurve. Og de af jer, som er fysikere, I vil opdage, at rigtig mange gange, så vil man skrive integraltegnet på denne her måde. Man sætter sådan en rund bolle, og det fortæller, at det er en cirkulation langs en lukket kurve. Så det skriver man på, hvad hedder det, på integraltegnet. Okay, hvad så? Jamen, så var der sådan et... Der var nogle specielle forhold, som man kunne, bruge. Fordi hvis nu det er sådan... Altså hvis vores vektorfelt er et gradientfelt, hvad betyder det? Jamen altså, det vil sige, der findes en funktion, f, den skal så være en funktion af tre variable, sådan at vores vektorfelt faktisk er lige med gradienten af den der funktion. Og hvis man lige husker, hvad er det nu, det her det betyder? Og det er jo f mærke x, f mærke y, f mærke z, man har fat i der. Det er det, det betyder at være gradientfelt. Så er det tangentielle kurveintegral af vores vektorfelt langs denne her kurve. Hvad er så det? Jamen det er simpelthen bare den funktion f's værdi i endepunktet minus funktionens værdi i startpunktet. Så det ligner meget sådan en, integralregningens hovedsætning i virkeligheden. Altså f er den sidste værdi minus f er den første værdi. Og det er også en slags integralregningens hovedsætning, fordi man kalder også den f-funktion, som differentieret, eller når man tager gradienten af den, giver vektorfeltet, det kalder man også for en stamfunktion. Og det man jo specielt kan se, det er, at hvis man har fat i et gradientfelt, så må cirkulationen være 0. Kan I se det? Altså, fordi så er R af B og R af A jo det samme punkt. Og når jeg bare skal regne det her ud, så får jeg 0. Kan I se det? Så hvis man har gradientfelter, så er deres cirkulation 0. Så nogle gange kan man interessere sig lidt for, om man kan finde ud af, om det er et gradientfelt, man har fat i. Og der er det så sådan, at hvis vores vektorfelt er defineret på et stjerneformet område, område
Og rotationen af vektorfeltet er nulvektoren. Så er det et gradientfelt. Så der er altså en måde at tjekke det på. Man skal bare huske det her med det stjerneformede område. Og det, der typisk er galt, ikke også, det er det her med, at der er et eller andet punkt i mængden. For eksempel 0,0,0, hvor vektorfeltet ikke er defineret. Altså, det er det, der går galt, ikke også. Og så har man ikke den der sætning. Okay? Og der, vi har lavet et eksempel på, at man faktisk kan... Altså, hvordan man kan beregne sådan en stamfunktion. Det er der nogle forskellige metoder til. Vi lavede en med sådan nogle trappelinjer. Der er også en anden metode, som er nem nok med Mabel. Men det står i noterne, det kan vi ikke nå her. Så det her, det er sådan set det, som vi ved om tangentielle kurveintegraler. Okay, det næste integral, vi så kigger på, det er fluxintegralet. Og hvordan er det nu med flux? Nå jo, det er noget med flader. Så lad os lige se en gang. Hvad er det, vi har? Igen. Det hele foregår jo i R3. Så hvis nu vi gør sådan her. Sådan her. Og så har jeg her en flade. Så det her, det er min parametriseret flade FR. Og så har man sådan en flade normalvektor. Den skriver vi nogle gange som sådan en NF. Og det betyder bare, at det er sådan en der står vinkelret på fladen i alle punkter. Så det er vores flade. Hvad har vi så? Vi har parametriseringen af fladen, og hvordan er det nu, vi gør det? Nå jo, der har vi så vores u, og vi har vores v, og så har vi et interval for u, og så har vi et interval for v, og så parametriseringen, der har vi så sådan et rektangel her, hvor så r løber fra parameterområdet over på fladen. Og det betyder altså bare, at hvis jeg nu skal skrive parametriseringen op, så ser den så sådan her ud. R1 af u, v, R2 af u, v og R3 af u, v. Og det er jo fordi, at en flade er i sagens natur noget todimensionelt, fordi man kan løbe i to retninger på den. Og så skal man bruge to parametre til at beskrive den. Og u løber altså fra A til B, og v løber fra C til D. Så det er vores parametrisering, og vi kan bare skrive fr kolon, så har vi den her. Okay, men så for at lave et fluxintegral, hvad så? Jo, så skal man selvfølgelig også have et vektorfelt. Og det vi forestiller os også, det er jo, at vektorfeltet det ligger... Og antager selvfølgelig også nogle værdier, når det er på fladen. Her kunne det se den sådan der ud, og her vil vektorfeltet måske stride den der vej. Og hvad er det så egentlig, vi gør? Nå jo, så projicerer vi vektorfeltet ned på normalvektoren, og så summerer vi det op. Og det som det modellerer, siger vi. Det er en gennemstrømning af et eller andet. Det kan være energi eller væske. En gennemstrømning igennem en flade i en bestemt retning, nemlig den retning, som vektorfeltet peger. Og hvordan skriver vi det? Jo, altså fluxintegrale, der skriver vi fluxen af vektorfeltet gennem vores flade. Det ser sådan her ud. Og symbolet, vi bruger for det, det er det symbol, vi har for fladeintegral. Men så har vi altså et vektorfeltet prikket med den der
normalvektor der, og så skriver vi det my. Det er symbolet, vi bruger for sådan et fluxintegral. Og så kommer så den måde, vi faktisk regner det ud på. Fordi det er så sådan et dobbeltintegral. U løber fra A til B, og V løber fra C til D. Og så skal jeg tage vektorfeltets værdi på parametriseringen. Det skal jeg putte ind her. Og hvad skal jeg så gøre? Jamen altså, så skal jeg prikke det her med en vektor, som hedder R mærke U, krydset med R mærke V. Og så skal jeg sige, det er U, det er V. Og igen, for at komme dertil, jamen altså, der har vi, brugt Jacobi-funktionen til at komme frem til det her udtryk, ikke også? Skal lige have en vektorstreg under den der. Og det her, det er jo bare en flade normal vektor. Det er ikke nødvendigvis en enhedsvektor. Men sådan der regner vi det ud. Og det er vores fluxintegral. Hvad er der mere at sige om det? Det er der egentlig ikke ret meget mere at sige om. Og det har vi jo regnet nogle stykker af, og det kan være nemt eller svært. Typisk er det jo altså et eller andet regneri, man skal lave her. Men det er jo nemt nok, når man har Mabel. Okay. Se. Fluxintegraler kan bringes til at hænge sammen med volumenintegraler. Og det vil jeg så lige sige noget om her. Hvor volumenintegral. Fordi hvad var det nu, det var for noget? For at snakke om et volumenintegral, der har vi i første omgang ikke brug for nogen vektorfelter overhovedet. Men altså, der har jeg brug for et rumligt område, som jeg skal forestille sig denne her kartoffel, som jeg tegner her. Og det er altså et rumligt område, et massivt område. Jeg plejer at kalde dem omega R eller sådan noget egentlig. Så det der, det er et massivt område. Jeg ved ikke, om massivt er et godt ord, men det er det, vi bruger. Så der har vi vores område her. Det, man også skal lægge mærke til, det er, at randen af det her område, hvis man tænker på det som en kartoffel, så er det altså kartoffelskrællen. Det kalder vi D omega R. Og det her, det er så randen. Randen af vores massive område. Så det der, man bruger det der bløde D, det betyder rand. Så det er bare skrællen her, ikke også? Okay, jamen sådan et massivt område, der har vi allerede indikeret, at vi har en parametrisering. Og det er jo altid lidt mere involveret, fordi der har vi både et U og et V og et W. Og vores parameterområde her, det er jo så sådan en kasse herover i parameterområdet, og så går R her. Og det vil altså sige igen, hvis jeg skal beskrive, hvordan det der område er parametriseret, så hedder parametriseringen nu U, V, W sat ind i R, og nu er der så tre variable i de her koordinatfunktioner. U, V, W, R2, UV, W, upti, R3, UV, W, sådan. Og U løber så igen
fra A til B, V løber, fra C til D, og W løber så fra A, B, C, D, E, F, ikke? Sådan der. Og hvad skal man så have for at have et volumenintegral? Jo, der skal vi så have en eller anden funktion f, som går fra R3, eller i hvert fald bare vores parametriserede område, og ind i de reelle tal. Og så skriver vi bare volumenintegralet sådan her, f, det er my. Og hvordan regner man det så ud? Jamen den måde, man regner det ud på, det er sådan et trippelintegral A til B, C til D, E til F. Og igen, F skal tages på parametriseringen. Sådan der. Og hvad skal man så gange med? Jo, man skal gange med den numeriske værdi af determinanten af den matrix, der fremkommer, når man tager R-mærke U og R-mærke V og R-mærke W og skriver som søjler i denne her 3x3 matrix. Tager den numeriske værdi af det, og så er det ellers det U, det V, det W. Det her, den her determinant, det hedder også et rumprodukt, og det er i virkeligheden, et mål for et volumen, som er udspændt af de tre søjler, søjlevektorer her. Men specialtilfælde af det her, som vi har kigget lidt på, det er jo, at hvis vi nu tager konstantfunktionen 1, ikke også, så er det, vi regner ud, det er simpelthen volumenet af vores, parametriserede område. Okay. Hvordan kan det her så bringes i forbindelse med noget med et vektorfelt? Jamen altså, okay. Lad os nu forestille os, at vi også har et vektorfelt i spil. Jeg har bare indikeret det ved at sige, at det ligger over det hele her. Det ligger blandt andet også der, hvor det massive område ligger. Så vi har igen vores vektorfelt V1, V2, V3. Jeg gider ikke skrive x, y og z inde på det, så lad nu det her være vores vektorfelt. Og vi forudsætter selvfølgelig, at de her funktioner, der står herinde, at de er glatte, eller i hvert fald nok differentiable til, at det her kan lade sig gøre. Jamen, hvad så? Så er divergensen af sådan et vektorfelt. Hvad er det nu, det er? Nå jo, der skal vi tage og differentiere den første med hensyn til x, og så lægge den sammen med den anden differentieret med hensyn til y plus, og så den tredje differentieret med hensyn til z. Det her, det er jo bare funktioner, og når man differentierer dem, så får man bare funktioner, og når man lægger funktioner sammen, så får man funktioner. Jamen, det her er jo så bare en funktion. Og jamen, det er jo en mulig f. Det vil sige en mulig f i et volumenintegral. Og det vil altså sige, at når man har et volumenintegral, så kunne man jo på f's plads, hvis man havde et vektorfelt, bare skrive divergensen af vektorfeltet. Kan I se det? Så er det bare et volumenintegral. Men det sjove er,
Så gælder Gauss' sætning. Og den siger, jamen okay, hvis vi vælger divergensen af vores vektorfelt som vores funktion, så kan vi regne det her ud. Det her volumenintegral kan vi i virkeligheden regne ud ved at regne et fluxintegral ud. Fordi Gauss' sætning, som er det lighedstegn her, siger, at det volumenintegral, jeg regner ud her, det er præcis det samme som fluxen af vores vektorfelt ud igennem randen. Og hvad kræver så det? Jamen altså, vi kan jo se, at for at regne sådan et fluxintegral ud, der står her, hvordan vi skal regne det ud. Jamen okay, så skal man jo have en parametrisering af randen. Kan I se det? Vi er nødt til at vide, hvad randen er. Og det er, der står her, det er jo parametriseringen af en flade. Så når man regner det her ud, så skal man altså have fat i parametriseringen af den flade, der omslutter. Kan I se det? Men det indholdet af Gauss' sætning, og vi så nogle eksempler på, at den kan være umådeligt bekvem. Fordi nogle gange, så kan det i virkeligheden betale sig at løbe den der vej, fordi nogle gange har man fat i vektorfelter, hvis divergens for eksempel er konstant. Kan I se det? Så hvis man har et vektorfelt, hvis divergens er 4, så regner jeg det her ud. Jamen, det bliver så 4 gange volumenet af det massive område, ikke også? Og fluxen kunne godt måske være kompliceret at regne ud, ikke også? Men altså, man kan swappe imellem de her to. Og jeg tror, at den måde, som en matematiker tænker på det her på, så siger man, jamen det her, det er jo bare en sætning, der knytter noget integration, der foregår i 3 variable, sammen med en integration, der i virkeligheden foregår i 2 variable. Kan I se det? Fordi når man er på randen, så er der kun 2 frihedsgrader. Så er man på randen, det er todimensionelt. Hvorimod her, når man er i et volumen, så er der 3 frihedsgrader. Og derfor, hvis man tænker på det på den her måde, så vil Stokes sætning måske være nemmere at huske. Fordi, hvad siger Stokes sætning? Okay. Jamen, hvad skal vi have der? Der skal vi igen have en parametriseret flade med en eller anden rand. Så her er vores flade, FR. Og randen, som er, den må jeg nok hellere lige give en eller anden farve, for den kommer til at være vigtig. Sådan der. Okay. Hvad har vi så? Jamen, så har vi også et vektorfelt. Og det her, det kunne så være vores vektorfelt. Det har nogle værdier på denne her flade. Og så her har vi så vores flade normalvektor, som står og ser fint ud her. Okay. Hvad så? Jamen, så er der jo en rand her. Kan I se det? Og den randen, den vil så, hvis jeg bruger den samme notation, den vil så kunne skrives på den her måde. Og
Man skal være opmærksom på, at, hvad skal man sige, når man har en parametrisering af randen, altså en rand, sådan en her, det er en kurve. Kan I se det? Og det vil sige, når parameteren vokser, så gennemløber man randen i en retning. Enten løber man den her vej rundt, eller også løber man den anden vej rundt. Kan I se det? Og der skal man altså være opmærksom på, hvis man skal bruge Stokes sætning, så skal randen, den her, skal orienteres. Og orienteres, det betyder bare gennemløbes. Så højre konventionen er opfyldt. Og igen, højre konventionen, det er noget, som fysikerne vil ikke genkende til. Fordi der er flere måder at formulere det på. For eksempel, hvis man er en lille mand, der sidder oppe i toppen af enhedsnormalvektoren og kigger ned på fladen, så skal gennemløbsretningen af fladen være mod uret. Så ser man, at højre konventionen er opfyldt. Det vil altså sige, at fladen gennemløbes i denne her retning. Kan I se det? Og hvorfor hedder det højre konventionen? Jo, fordi det har noget at gøre med, at man i fysik siger, jamen altså, hvis man griber om normalvektoren med tommelfingeren i normalvektorens retning og højre hånd, så løber strømmen i fingernes retning. Og strømmen, det er altså den måde, man gennemløber randen på. Kan I se det? Så griber om normalvektoren, gør sådan her, og hvis I kan se mit billede, så skal randen orienteres på den der måde. Er I med på den? Man siger også, det er en højere skrue. Hvis I forestiller jer, at I står og skal skrue en skrue i normalvektorens retning, så vil I dreje til højre. Så normalvektoren skal drejes til højre. Kan I se det? Det giver den samme skrueretning der. Okay. Jamen, hvad er det så, Gauss' sætning siger? Jamen, hvis man nu gerne vil beregne cirkulationen af vores vektorfelt. Det vil altså sige en cirkulation. Hvad er det nu? Det er tangentiel kurveintegral langs en lukket kurve. Og det er cirkulationen gang langs den lukkede kurve, som er randen. Det vil altså sige, at jeg gennemløber hele randen her, og regner det tangentielle kurveintegral ud her. Okay? Det som Stokes sætning så siger, og Stokes sætning, det er den, der står her. Stokes sætning siger, jamen altså, det her kan man regne ud på en anden måde. Fordi man kan regne det ud ved at tage fluxen. Desværre ikke af vektorfeltet, men af et andet vektorfelt, nemlig rotationen af vores vektorfelt. Og så ud igennem fladen. Så den siger, at cirkulationen af et vektorfelt, det er simpelthen fluxen af rotationen af vektorfeltet ud igennem fladen. Den er ikke lige så intuitiv som Gauss' sætning. Men hvis I nu lige tænker på det der med, at jeg sagde, jamen det der, tænk på den sætning som en sætning, der knytter nogle dimensioner sammen. Så prøv at se her. En cirkulation, det er et kurveintegral. Det er noget, der foregår på en kurve. Jamen, det er noget endimensionelt. En flux, jamen det så vi derovre. En flux, jamen det er noget, der går ud gennem en flade. Det er noget todimensionelt. Så Stokes sætning er i virkeligheden en sætning, der også knytter dimensioner sammen. Det går bare fra 2 til 1. Og fidusen er, når man så skal bruge den her sætning, så skal man jo bare finde ud af, hvad der er nemmest. Ikke også? Og det kan i allerhøjeste grad være ikke oplagt. Kan I se det? Men det er sætningen. Og bare lige for at minde jer om, hvad rotationen af jeres vektorfelt er. Ikke også?
Det er jo en relativt kompliceret størrelse. Jeg plejer at skrive den som nabla krydset med vektorfeltet. Det er den nemmeste måde at skrive det op på. Så har man det som to vektorer, og så har man det krydsprodukt. Det er en fornuftig måde at kigge på det på. Og nu vil jeg... Okay, vi skal snart holde pause, men jeg vil lige line et eksempel op, hvor jeg prøver at bruge det her. Jeg kan også så I kan se, hvad det er, man kan bruge det til. Okay. Så... Eksempel på brug af Stokes. Og lad os se en gang. Hvad har jeg lyst til? Jamen prøv at se her. Hvis jeg nu laver mit koordinatsystem x, y, sådan her. Og så har jeg altså ikke tegnet min z-akse, men den skal... Ja, jeg kan jo lige så godt tegne den, men jeg stipler den bare sådan her. Så det her, det er mit koordinatsystem. Og så vil jeg holde mig nede i xy-planet. Og det vil sige, at jeg sætter bare z-koordinaten til at være 0. Okay? Og så vil jeg lave en firkant, som ser sådan her ud. Sådan der. Og den kurve, jeg har fat i, det er denne her. Kan I se det? Så det er min kurve. Så randen, det er min kurve. Måske skulle vi skrive den sådan her, fordi om et øjeblik kommer der en flade. Og så, okay, så er jeg ude på at regne en cirkulation af et eller andet vektorfelt ud langs denne her kurve. Og lad os se en gang, så skal jeg lige have et vektorfelt. Så jeg laver et vektorfelt, og der har jeg bare taget et, der hedder yx, y, x i anden. Og det er bare, fordi det skal være noget, som er rigtig nemt for mig at regne ud. Og så skal jeg lige have parametriseret min rand her. Så lad os se en gang. Parametrisere den der rand. Og hvis I nu lige kigger på den, ikke også, så kan I se, så den er jo naturligt inddelt i nogle stykker, nemlig stykke 1, 2, 3, og 4. Kan I se det? Og hvis jeg nu starter med at parametrisere stykke 1, så kunne parametriseringen hedde R1 af U. Og hvordan vil den se ud? Jamen lad os lige se en gang. Hvis jeg løber derfra og dertil, så den eneste koordinat, der ændrer sig, det er x-koordinaten. Og den ændrer sig fra 1 til 3. Det vil sige, hvis jeg nu gør sådan her, og så lader u løbe fra 0 til 1, så løber x fra 1 til 3. Kan I se det? Så kan jeg holde y-koordinaten fast til at være 1, og z den er 0. Så kan I se det? Her har jeg en simpel parametrisering. Og så kan jeg fortsætte, bare lige for at illustrere, hvad det er, jeg har gang i. Og så tager jeg lige toeren og parametriserer. Den parametrisering vil jeg så kalde R2 af U. Jamen, der holder jeg X fast til at være 3. Og så løber Y fra 1 til 3. Og Z ligger fast der. Og så ligger U ellers fra 0 til 1. Er I med på den? Og når jeg så skal lave cirkulationen, ikke også, så laver jeg det tangentielle kurveintegral her, her, her og her. Så jeg er nødt til selvfølgelig at have alle sammen med. Kan I se det? Men det er det samme, jeg gør hele tiden. Så jeg starter bare lige med og regne det tangentielle kurveintegral
af vores vektorfelt ud langs den kurve der, 1, som er den første halvdel. Er I med på den? Og hvad har jeg der? Jamen, jeg har mit vektorfelt. Hvad mangler jeg for at lave det tangentielle kurveintegral? Ah, jeg skal lige have en hastighedsvektor. Og det vil sige, at jeg skal have er et mærke med hensyn til u. Den vektor skal jeg lige have. Og det vil sige, at jeg skal differentiere denne her med hensyn til u. Og hvad giver det? Det giver 2,0,0. Er det ikke rigtigt? Og det vil sige, når jeg skal regne det tangentielle kurveintegral ud, hvad skal jeg så tage? Parameterintervallet hedder fra 0 til 1. Og så skal jeg tage vektorfeltets værdi på parametriseringen. Det vil sige yx, jamen y det er 1, ganget med x, som hedder 1 plus 2u. Sådan der. Komma y, det er 1, og komma z, det er x i anden, det er den der i anden. Er vi ikke enige om, at det her er vektorfeltets værdi på denne her parametrisering? Ser det ikke rigtigt ud? Okay. Så skal jeg så prikke det med denne her vektor. Sådan der. Og så det u. Og hvad giver det? Jamen, nålerne slår de der to ihjel, og det vil sige, at det eneste, der overlever, det bliver 1 plus 2u. Så integralet hedder fra 0 til 1 er 1 plus 2u gange 2. Det er så 2 plus 4u. Det er u. Er I enige med mig i den? Og det kan jeg så regne ud. Det er forholdsvis nemt. 2, det giver 2u. Og 4u, det må give plus 2u i anden. Og så så taget i 0 og 1. Og hvad giver det? Ja, nedre grænse giver 0, og øvre grænse giver 4. Så det her, det giver bare 4. Er I med på, at det var det første stykke? Ikke også? Og så for at lave cirkulationen. Cirkulationen af vores vektorfelt langs hele den der rand der. Jamen, hvad skal jeg gøre? Der skal jeg tage den, jeg lige har regnet ud her. Der skal jeg have vektorfeltet langs den første, plus det tangentielle kurveintegral af vektorfeltet langs den anden, plus vektorfeltet langs den tredje, plus det tangentielle kurveintegral af vektorfeltet langs den fjerde. Altså, det er den procedure, jeg er i gang med at lave. Og jeg har regnet den der ud, og det gav 4. Og læg mærke til det. Der er ikke nogen ben i det. Kan I se det? Det næste integral, jeg skal regne ud, det er det her. Der har jeg parametriseringen her, ikke også? Jeg skal gøre præcis det samme. Denne her vektor bliver bare en anden. Men det bliver et nemt integral at regne ud. Der er mig imod, det er, at jeg skal lave 4 helt ens udregninger. Kan I se det? Så det er ikke komplikationen af det, det er tiden. Kan I se det? Det er simpelthen den tid, det tager. Så derfor kunne jeg godt tænke mig at sige, jamen okay, i stedet for at regne det ud, regne cirkulationen ud på den her måde, så lad mig bruge Stokes-sætning. Og lad mig regne det ud som en flux. Okay? Og det tager 10 minutter, kvarter. Skal jeg gøre det, fordi jeg er færdig, når jeg er færdig med det eksempel, så er vi færdige. Alternativet er, at vi holder pause, og så jeg så gør det. Men hvad siger I? Vil I gerne have pause nu, eller skal vi gøre det færdigt? Gør det færdigt?
Vi gør det færdigt. Okay. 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 Jamen, så nu bruger jeg Stokes i stedet for. Og læg mærke til, der er lige en lille detalje. Fordi, hvad er det, jeg har? Jeg har den kurve, jeg tager cirkulationen langs. Og hvis I forestiller jer, hvordan ser en kurve ud i tre dimensioner? Jamen, altså en kurve i tre dimensioner, det skal så være en sammenhængende kurve. Det er basically bare sådan noget her. Kan I se det? Det her, det er min kurve. Den er så lidt pænere, ikke? Men hvad er fladen? Hvis I skal bruge Stokes, så skal jeg jo have den flade, hvor den kurve, jeg kigger på, er rand. Så siger I, jamen det er da helt oplagt, fordi det er da bare den her flade firkant. Jamen det er jo ikke sikkert. Fordi prøv nu at forestille jer, at jeg spænder sådan en ballon ud over det her, ikke også? Så kan jeg jo trække ballonen på alle mulige måder. Kan I se det? Så får jeg en flade, der har den rand. Kan I se det? Så vi ved ikke, hvad fladen er. Der er uendelig mange af det, vi kalder udfyldende flader. Men lad os vælge den simpleste. Det er da den der. Kan I se det? Så for at bruge Stokes, så den der flade FR, det kaldes den udfyldende flade. Og vælg den så simpel som muligt. Lad være med at gøre det vanskeligere. Og, jamen altså, er der en smart måde? Jamen, vi kan da bare parametrisere den udfyldende flade på den måde, at vi tager R af U, V og siger, at det hedder U, V, hvor vi så bare lader U løbe fra 1 til 3 og V løbe fra 1 til 3. Hov, jeg skal lige huske, at der er en z-koordinat, som er 0. Det er det, man godt kan komme til at glemme, når man har lagt det hele ned der. Husk, at z-koordinaten er 0, ikke? Okay. Jamen, hvad så? Hvad skal jeg så bruge for at bruge Stokes sætning? Jamen, så skal jeg jo have rotationen af vores vektorfelt. Den skal jeg lige have. Så lad os få regnet ud, hvad den er. Og det vil sige, hvis jeg nu bruger den måde, jeg bruger det på. D, dx, d, dy, d, dz. Det skriver man nogle gange kort sådan her. Krydset med. Og så vores vektorfelt. Hvad var det hed? Det hed yx og y og x i anden. Og så lad os regne ud, hvad det giver. Og den måde, man gør det på, når man skal regne første koordinaten ud, så plejer man bare at holde hånden over der, så siger man den på den minus den på den. Og det må være 0. Okay. Så skal jeg bruge anden koordinaten, så skal jeg holde hånden over der. Så skal jeg sige, ja, i virkeligheden skal jeg sige den på den minus den på den, og så skal der minus foran det hele. Derfor tager jeg den på den, som giver 0, minus den på den, som giver 2x. Minus, var det ikke rigtigt? Jeg siger den på den, minus den på den, sådan der. Okay. Og så skal jeg tage og holde hånden over her, og siger den på den, det giver 0, minus den på den, det giver minus x. Så 0 minus 2x og minus x. Er vi enige? Okay. Og så skal jeg så regne det her ud. Og okay, det er jo en flux. Og lad os lige se en gang. Hvordan var det nu med fluxer? Fluxer, det står herhenne. Der skal jeg jo have fat i den vektor der. Og det vil altså sige, jeg skal lige have vektoren af mærke U. Og
Og så skal jeg lige have, hvad vektoren er mærke V. Og det ser jo dejligt ud. Og så for at regne integralet ud, så skal jeg jo have R mærke U krydset med R mærke V. Men prøv at se her. Det her det er jo den første almindelige basisvektor. Det er den anden almindelige basisvektor. Og når man krydser dem, så får man den tredje. Det er sådan, vores koordinatsystem er lavet. Ellers kan man bare krydse dem. Okay, jamen så har vi den i kassen, fordi så bruger jeg Stokes. Og det vil sige, nu tager jeg fluxen af vores vektorfelt ud igennem den der udfyldende flade. Og hvad hedder vores interval? Det hedder 1-3 og 1-3. 1-3 og 1-3. Og så skal jeg tage vores vektorfelts værdi på parametriseringen. Og så skal jeg prikke det med R mærke U krydset med R mærke V. Og så skal jeg sige, det er U, det er V. Nu skulle jeg meget gerne, at det jeg gør, det er, at jeg skriver direkte A efter den formel, der står derhenne. Og nu sætter jeg så bare ind. Så 1-3, 1-3. Vektorfeltets værdi på parametriseringen. Jamen altså, lad os se en gang. Yx, det bliver bare uv. Og y, det er bare u. Nej, u, det er bare v. Ikke også? Det her, det er jo x, y og z koordinaterne. Og x i anden på, hvad hedder det, den der, det giver bare u i anden. Ja! Spørgsmål? Jo, undskyld. Jeg står bare og sover. Tak. Tak, tak, tak. Der skal stå rotationen der. Hold kæft, mand. Undskyld mig. Det er jo den, der jeg skal bruge, ikke også? Og hvad hedder den? Den hedder 0, minus 2u og minus u. Er det ikke rigtigt? Og den skal så prikkes med den der vektor der, som hedder 0,0,1. Jeg ved ikke, hvad jeg havde gang i. Jeg var bare ved at lave fluxen. Altså, det er rotationen af vektorfeltet, vi skal have fat i. Okay. I er med på, hvad jeg gør? Jeg sætter simpelthen bare u,v,0 ind i på x, y og z plads i rotationen. Og der er kun et x her og et 0. Så det kommer til at se sådan her ud. Og så her har jeg et du, dv. Og læg mærke til, hvor simpelt det her er, ikke også? Fordi det eneste, der kommer ud af det, det giver 0, det giver 0, og det her giver minus u. Og det vil sige, at jeg får et integral, der hedder 1-3, 1-3, og så hedder den minus u, og så hedder den du, dv. Og læg mærke til her, altså her gør jeg det hele på én gang, ikke også? Det er det eneste, jeg skal gøre. Jeg er færdig, når jeg har lavet det her. Så hvad giver det? Ja, der er jo slet ikke noget v her. Så når jeg integrerer med hensyn til v, så får jeg bare intervallængden her. Og det giver bare et total. Og så minus u integreret, det giver minus en halv u i anden, som skal integreres fra, eller sådan, hvor jeg skal sætte 1 og 3 ind, ikke også? Og hvad giver det? Det giver 2 gange med minus 9 halve minus minus, det giver plus 1 halv. Så det giver minus 8 halve gange 2, så det giver minus 8.
Og det var Stokes. Og det er meget, meget vigtigt. Altså, jeg ved ikke, hvor min hjerne blev af, men det er altså ret vigtigt, fordi ellers er det jo ikke Stokes sætning. Der skal stå rotationen af V der. Så hvis jeg nu har jeg så muligheden for at pege her, ikke også? Prøv at se. Det her, det klarede vi ved et integral, som var meget, meget simpelt. Kan I se det? Det her, det klarer vi jo også, men det er bare fire integraler, som alle sammen skal regnes ud. De er så ikke specielt svære at regne ud overhovedet. Det tager bare rigtig lang tid. Jeg vil påstå, at det her tager lige så lang tid, som at lave det første integral, som vi lavede herop. Kan I se det? Så det er simpelthen hurtigt. Man kan ikke være sikker på, at det fungerer på den måde. Kan I se det? Altså, det her er jo et eksempel, hvor det går godt. Altså, hvor det ene er nemt, og det andet er besværligt. Sådan er verden jo typisk ikke. Men det er altså et eksempel på, hvordan man bruger Stokes. Erstat den ene med den anden. Det kan også godt være, at det er denne her, der er kompliceret. Jamen, så kan man måske lave det om til det her. Det, man skal være klar over, og det var det, vi så lige brugte en lille bit smule tid på her, ikke? Det var at snakke om de udfyldende flader. Der vil altid være uendelig mange af dem. Ikke også? Så hvis I overhovedet har mulighed for at bestemme noget selv, så vælg dem så simple som muligt. Ikke også? Og det simpleste, det er jo typisk at lægge dem i en plan, som jeg har gjort her, hvor jeg holder en af koordinaterne til at være 0. Kan I se det? Eventuelt, hvis den lå et andet sted, så kunne en koordinat være konstant eller sådan et eller andet. Ikke også? Så det var det. Men det var Stokes. Okay, folkens, det var så de sidste ord om matematik 1 herfra. Så på tirsdag er der opgave gennemgang, fredagsskema. Så det er faktisk sådan nærmest tak for i år, folkens. Jeg håber, I har synes om det. Tusind tak. Så held og lykke med alle ting.